Specialized Fast Track Control. Det her det er et mountainbike dæk, som man bruger til de almindelige XC blå spor. Man kan også bruge den, selvom det er fedt derude, for eksempel til noget almindeligt gravel segment. Det er også rigtig lækkert at køre landevej med. Det larmer ikke så meget, det har ikke så meget modstand. Men ellers så fås de jo i to bredder her, i 2,3 og i 2,1. Det her selvfølgelig til 29 tommer. Vi anbefaler, at man måske tænker på at skal have det brede dæk foran, og så smalder et bagpå. Bemærk også, at det her det er tubeless ready, så hvis du skal købe ind så langt, så er det også sådan, at her du skal have monteret. Med kvaliteten, der kan jeg sige dig, at Specialized de laver dæk, inden de startede med at lave cykler. Så er vi ikke i tvivl om, hvordan kvaliteten er på det. En rimelig vægt har det også. Så skal du være hurtig derude, så er det Fast Track, du skal køre med. Skal du være hurtig, sådan mere end almindelig, så skal du have det i ko nu, fordi så har du det i morgen.